Hej alle sammen og velkommen til den her video. Og det er faktisk ikke en video, jeg selv fandt på, men der var en, der skrev ind til mig på vivenoya_smykker, min smykkebusiness. Om jeg ikke kunne filme sådan en dag, hvor jeg sidder og laver alle de her ting med min lille virksomhed, og det synes jeg var en mega cute idé. Så det tænkte jeg vil gøre. Nu er jeg lidt sent gået i gang, fordi at jeg glemte tidligere på dagen, fordi jeg var sådan helt... Så det er mandag i dag, og det var i går, at jeg offentliggjorde Vivenoya og min business. Og det er gået meget, meget, meget bedre, end jeg regnede med. Oh, jeg forstår det slet ikke. Det er helt vildt, for eksempel. Jeg har jo lavet en Instagram, som I nok har set, hvor jeg allerede har 183 følgere på under et døgn. Hvilket er helt vildt crazy, og jeg er så... Så taknemmelig. Og på min TikTok har jeg allerede 77 følgere, og jeg ved ikke, det er bare, det er helt crazy, skørt og vildt og det hele. Klokken er faktisk omkring 1:45 nu, og jeg har lige siddet og pakket 3 ordre, hvilket er helt vildt. Og jeg har filmet det til at lave TikToks og Reels med, så det kan ligesom se frem til, at de kommer. Og jeg forstår ikke, hvordan jeg kan få 3 ordre på i løbet af den første dag. Det er så sygt. Så jeg har ikke filmet dem på mit kamera. Men faktisk, så har jeg lige fået en besked, som I lige nu får, skal vi se her, 13 minutter siden, om en, der godt kunne tænke sig at købe nogle øreringe. Så jeg tænkte, at jeg ligesom kunne filme det. Jeg har pakket de 3 andre ordre her, og jeg har ikke lige fået sat frimærke og skrevet navn på endnu. Det gør jeg lige til sidst. Jeg tænker bare, at jeg pakker endnu en ordre, og så kan I følge med og se lidt, hvad det gør. Så skal jeg også gøre nogle andre ting her til min lille virksomhed, som jeg ikke har fået gjort endnu, sådan så jeg ligesom kan forberede mig fremad, hvis det ikke er mening. Og det tænker jeg selvfølgelig også, at jeg viser jer. Lige nu er det her mit setup, og det ser lidt rodet ud. Jeg har mit kamerastativ der, hvor at min telefon filmer på. Så har jeg noget her skæreting til papirerne. Så har jeg min iPad der, hvor jeg skriver min ordre inde på. Og så har jeg de ting, jeg pakker med, og nogle af øreringene og sådan nogle ting. Og så har jeg min telefon her, hvor jeg lige har fået en ordre på. Så den tænker jeg også, at vi åbner sammen. Så jeg tænker lige, at jeg fik sådan nogle af tingene, og så kan I ligesom følge med på sidelinjen og se, hvordan det foregår, når man lige har startet sin egen lille virksomhed. Okay, så jeg har faktisk AirPods i lige nu, fordi så kan man ikke høre musikken, når det er ligesom optager. Og så kan I få det sådan ASMR-agtigt, hvor man sådan kan høre alle lydene. Så jeg har lige fået en order, så nu svarer jeg tilbage, og så kan jeg begynde at pakke den. Og så kan den allerede blive sendt afsted i dag, så det er jo perfekt. Så jeg har svaret hende, der har bestilt noget nu. Og så tænker jeg lige, at jeg begynder at skrive det ind her på min iPad, hvor jeg skriver alle ordrene ned, for så kan jeg begynde at pakke dem med det samme, og så forhåbentlig svarer hun i mellemtiden. Jeg starter med at skrive hendes brugernavn ned her, så jeg ved præcis, hvad for en ordre det er. Så skriver jeg ned, hvad ordren er, fordi jeg giver dem forskellige navne, sådan så at jeg kan se det, når de betaler. Og hun kunne godt tænke sig lyserød sommerfugleøring i guld. Vi sætter lige hurtigt mit hår op. Allerførst det jeg gør, det er at tørre bordet og mine hænder, så alt er klart. Så hun kan godt tænke sig nogle ævler som er fugle, og dem har jeg faktisk allerede klargjort, da de kun er limited audition. Så dem har jeg egentlig allerede gjort klar til at skulle sendes afsted, og så tørrer dem lige af, så de er helt rene. Og så har jeg min papirskærer her, hvor jeg laver de holder, som øreringene sidder i, og takkekorten, eller hvad man skal kalde dem. Og alle de ting, jeg har købt, de passer egentlig med hinanden i farverne, men alligevel prøver jeg at sørge for, at i hvert fald her i starten, nu når jeg har alt at vælge imellem, at det så også passer med selve de smykker, der bliver købt. Det er stort nok. Ja, perfekt. Og så skal jeg til at lave et takkekort, så jeg har et stempel her. Så jeg kan stemple mit logo. Så har jeg
lige skrevet en lille takbesked, fordi selvfølgelig skal folk have et tak, når de køber noget hos mig. Åh, jeg synes, det er så sødt. Vi tørrer det lige, så jeg er sikker på, at der ikke er noget, der smitter af. Og så er den pakket. Jeg har mine frimærker her, som jeg bare skal sætte på, og så mangler jeg bare at skrive adressen. Og så skal jeg køre ud med pakkerne i dag, så de kan blive sendt. Det er helt vildt, at jeg første gang, jeg skal sende pakker, skal sende 4 pakker. Det havde jeg ikke regnet med. Jeg havde tænkt 1. Så jeg er mega glad. Jeg tænker, at jeg vil begynde at gøre nogle af de små ting, sådan så jeg kan gøre dem klar til, når jeg får nogle flere ordre i fremtiden. Så jeg tænker, at jeg begynder at lave nogle af dem her, hvor man sætter øreringene i. Og jeg begynder at lave takkekortene. Jeg skriver dem ikke, fordi de er selvfølgelig skrevet til hver ordre. Men jeg klipper dem ud, så papirerne er klar til, at jeg kan gøre det, så jeg ikke skal bruge tid på det, når jeg sidder og pakker ordre ellers. Jeg ved godt, at det måske bliver lidt meget ensformigt i den her vlog med mange sådan montager, men det håber jeg stadig, I synes er hyggeligt. Jeg elsker i hvert fald at se sådan nogle, så jeg tænker ikke, at det kan være helt forfærdeligt. Okay, det er lidt efter, jeg har lavet skabelonerne, eller hvad man skal sige, til takkerkort og til øreringsholderne. Og klokken den er nu næsten 3:15, så jeg tænker, at jeg her klokken 4, der skal jeg poste et billede på min Instagram med nogle andre øreringe, der ikke er blevet lagt op endnu. Men lige nu så tænker jeg lige, at jeg svarer på nogle af de spørgsmål, jeg har fået derinde. Og så begynder jeg nok at redigere nogle af de videoer, jeg har filmet i dag til TikTok og Reels. Så det er det, der er planen lige nu, at jeg svarer på nogle spørgsmål. Og igen, hvis I selvfølgelig ikke gør det, så må I gerne gå ind og følge mig. I behøver sikkert købe noget, men I kan altid følge med. Så jeg har lige hentet min iPad, og jeg tænker, at jeg begynder at redigere nogle af de videoer. Jeg redigerer dem faktisk ikke i TikTok, men jeg redigerer dem i en helt separat app på min iPad, fordi jeg synes, det er meget nemmere. Jeg synes ærligt talt, at TikToks videoredigering er vildt dårlig. Eller også er det bare mig, der ikke kan finde ud af det. Ja, og så kan jeg forhåbentlig få en TikTok-video og en reel op i dag. Jeg ved ikke lige helt, hvad for en det bliver endnu, men det er målet, at det i hvert fald skal op. Især fordi jeg ved her i starten, så det er endnu mere vigtigt at være aktiv, fordi at man ligesom er i gang med at sådan vise, hvad det er, man har, og hvad det er, man kommer til at tilbyde, og sådan nogle forskellige ting. Det er lidt irriterende, fordi jeg har fået en kommentar. Min telefon bliver ved med at sige, hver gang jeg går ind på min
TikTok, at jeg ikke har svaret, og det har jeg, og hver gang jeg prøver at skrive den igen, så forsvinder den. Hvis dig, der har skrevet kommentaren inde på min video, den hvor jeg tager produktbilleder, ser det her. Det er altså ikke, fordi jeg ikke vil svare, men TikTok lader mig ikke svare. Måske har du set den og sat bare på min telefon, driller, men jeg... det er rigtig øv. Så klokken er faktisk 4:15 nu, og jeg har lige fået sat, lige så for at ikke spise nogen adresser. Jeg har lige fået lagt alt ned i kuverten og sat frimærker og adresser og det hele på. Og nu kan jeg så ud for at aflevere dem. Det bliver mega spændende. Så jeg har lige fået afleveret mine første ordre, og de er fremme om 1-5 dage. Så jeg håber rigtig meget, at dem, der har bestilt, bliver glade for deres varer. Jeg ved selvfølgelig ikke, om I ser min YouTube-video, for det er ikke nødvendigvis, at I ved, at jeg har en YouTube-kanal. Men i tilfælde af, hvis det er, så håber jeg rigtig meget ned af jeres varer. Jeg kan se, at mit kamera lige nu blinker, fordi det går dødt lige om lidt. Så jeg sætter mig bare og redigerer videre på pakke med mig-videoerne. Og så sætter min kamera til opladning mens. Og så ses vi bare næste gang, at der sker noget spændende. Det er nu senere på dagen, og klokken den er 9:30 om aftenen. Jeg har ikke rigtig fået vlogget noget andet, fordi der ikke rigtig sket så meget, der var sådan relateret til Viva Noia. Der var en, der skrev til mig noget med et armbånd, men hun har ikke set den besked, jeg har svaret nu. Så det var ikke fordi, jeg kunne pakke en til ordre. Men jeg har fået lagt et billede ud på Instagram. Det kan I lige se her. Og jeg har fået lagt en TikTok op. Så jeg ved ikke, hvor lang den her video er blevet. Men jeg håber, I synes, det har været interessant at se med. Det har været lidt svært. Og jeg vil gerne have filmet fra en masse forskellige vinkler. Men det er lidt svært, når jeg sidder og arbejder og sådan rykker rundt på det hele, som jeg ellers normalt gør, for jeg kan få filmet forskellige vinkler. Men det er lidt svært, når man sidder og laver noget, der ikke rigtig kan blive rykket rundt på. Jeg håber, I synes, det var okay. Og jeg håber, I synes, det var interessant at følge med i sådan en lille dag i... Ja, i en af lige har startet en virksomhedsliv. Måske kan lave en video igen i fremtiden, når der sker lidt mere. Nu er jeg jo lige startet ud, så der sker jo ikke helt store, selvom at jeg har fået 4 ordre stadig helt crazy. Jeg tænker, at det var det, og glem selvfølgelig ikke at hoppe ind og følge min lille business på Instagram og TikTok. Og hvis I har lyst mig på Instagram og TikTok. Ja, og så håber jeg også bare, at vi ses i min fremtidige video. Hej!